Så vi starter langsomt ud. Det er ret vildt faktisk. Det vil jeg sige. Men desværre han er ikke svaret 218. Så der er ingen point der. Fancy bundskib. Hvor kom den fra? For det er det sådan, at jeg stiller et spørgsmål. Svarer I det samme på papiret, så får I et point. Hvis I ikke gør, så får I ikke noget point. Så jeg tænker, vi hopper ud i det, og så prøver vi lige. Er I klar? Ja. Godt. Første spørgsmål er... Jeg har været aktuel med to ting på min Instagram-bruger. Hvad har de to ting været? Men altså dig? Ja, mig. Okay. Ja. Godt. Jamen, hvis du siger det, dit første svar, Junge, så prøver vi at se, om det er rigtigt. Det første er fitness. Ja. Har du også skrevet det, Harder? Altså, jeg har skrevet live gymnastik. Det er også okay. Og hvad med den næste? Der har jeg skrevet bildans. Bildans? Ja. Jeg har bare skrevet live interview. Ja. Live interview og bildans. Jeg skal lige høre bildans. Nå. Det, okay, det var ja, det, ja. Nej. Nej. Nej, bildans er ikke korrekt. Det rigtige svar jeg led efter her var musikquiz. Den er ikke så svær. Men jeg vil da tage ideen videre med bildans. Den lyder meget, meget fin. Godt. Jamen så lad os komme i gang. Så det var lige opvarmningsrunden, siger vi lige. Harder har jo spillet på landsholdet et stykke tid nu, og er jo også glæden af at bære anførbinden. Men hvor mange A-landsholdskampe er hun noteret for? Og husk, I må ikke hjælpe hinanden. Okay. Ja, jamen lad os se, hvad I har skrevet ned på løft. 119 og 110. Okay. Ja. Jeg kan faktisk ikke huske det selv. Jeg vil lige sige, at jeg har jo det officielle tal her, og du, Pernille Harder, er noteret for 118 landsholdskampe. Ej, du er tæt på, jo. Ej, det er tæt på. Det er ret vildt, faktisk. Fordi nu vender vi den om. Fordi jeg skal høre nu, Pernille. Hvor mange kampe tror du, Sofie er noteret for? Det er bare ikke svært at vide, hvor mange mennesker. Okay. Du var tæt på før. Lad os se, hvad du har skrevet, Pernille. 65 og 63. Det officielle tal er 59 A-kampe. Jeg vil sige, at I var så tæt på hinanden, at jeg går med til at forære jer et point. Så det får I. Sådan. Det var jo lidt svært at vælge nogle af de her spørgsmål her, fordi at I har jo begge to svaret ret lange svar til spørgsmålene. Hvilket gør det meget svært for modparten at gætte, hvad den anden har skrevet. Og jeg går med til, at hvis I rammer en af navnene, så får I point. Mit spørgsmål til dig, Junge, er... Hvem er Pernilles største sportsidol? Hvad er det? Okay. Skal jeg skrive alle tre ned? Eller undskyld. Skal jeg skrive alle dem ned, som jeg har skrevet ned? Ja, jeg tror, der er flere end tre, faktisk. Nå, ja, det er rigtigt. Nej, fire. Jamen, hvis du løfter, Junge, så starter vi dig. Så vil du skrive Marta. Nej, det er rigtigt nok også. Må jeg se dine fire? Det er nemlig dem, du har skrevet ned. Ej. Kan du læse det? Ja, hvad er de øverste? Billie Jean King. Kobe Bryant. Michael Jackson. Michael Jordan. Ikke Jackson. Jordan. Og Messi. Jeg var ikke klar over, at det var basketballspillere. Nå, jamen det er fordi, hun har set den Netflix-serie, der hedder Last Dance. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men du har engang sagt noget med Marta, kan jeg huske. Ja. Altså faktisk, det har givet mest logik. Jeg forstår, at du skriver Marta faktisk, men ja. Jeg er kommet lidt ind i de her basketballs-idoler. Det. Ja. Det er også Harder. Det er virkelig også. Mm. Det er en fed serie. Godt, jamen lad os vente den om. Okay. Harder, hvem har Junge skrevet ned som hendes største sportsidol? Og der er også skrevet et par navne ned. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, ja. Jeg skal kun skrive en ned. Ja, hvis du rammer en af de seks, så får jeg et point. Jeg må ikke skrive flere ned. Nej. Hvad var det nu, jeg skrev? Okay, men jeg tager den her. Ja. Zidane. Har du sagt Zidane?
Nej, det er Pogba, Kanté, Busquets, Fabinho og Nelson Mandela. Bare lige for at nævne de få, ikke? Ja, men det er rigtigt nok, far. Det... vi kender den anden bedre end en selv. vi går videre, fordi nu har jeg et spørgsmål til dig, Harder. Når Junge skal give os op med et fedt musiknummer i en kamp, så er der et specielt nummer. Hvad er det for en sang? Jeg er jo så dårlig til sangnavne og sådan noget. Jeg vil gerne hjælpe dig lidt. Den er med i en film, hvor en ham, der rapper, selv spiller hovedrollen. Okay. kan du ikke? Jeg kan ikke. Vi prøver at se, om du har kunstneren på så. Lose Yourself med Eminem. Ja, det var faktisk... Jeg vidste ikke, det var Eminem. Men du kender godt den sang. Har du selv hørt den? Prøv lige prøv at synge lidt den. Ja, prøv at gøre det, Junge. Nej, kan du ikke det? Nej, det gør jeg ikke. Er det den der sådan... Ja, det... Det godkender vi. Det er fint nok. I får et point. Så skal vi nu også til at spørge dig, Junge. Hvad er det for en sang, har der hun hører, når hun skal get psyched inden en fodboldkamp? Jeg skal også finde ud af, hvad fanden den hedder. Okay. Har du den? Det tror jeg. Det var hurtigt. Lad os se, hvad du har skrevet. Hall of Fame. Ikke helt. You never can tell med Chuck Berry. Og det må jeg sige er ret symbolisk. Jeg kender den, men er det ikke rigtigt? Den her Hall of Fame, den kan du godt lide. Jamen jo, altså jeg lytter til så mange forskellige sange, så den er ret svær, den her. Jeg har spurgt Junge, hvilken træner, der har været givet det største indtryk. Og der har jeg fået en lille essay fra Junge. Så hvis du kan ramme det navn, så er der altså 3 point. Hvilken træner har gjort størst indtryk på Sofie Junge? Okay. Sådan. Eller? Nej, vent lidt. Ej, det er typisk. Nej. Er du sikker? Okay, nu er jeg klar. Vi prøver. Jamen, så løfter du bare. Lars Søndergaard. Landstræner, assisterende landstræner. Ja. Og det var altså... Det var altså Katrine Pedersen. Ja. Sådan. Men lad os lige vente om og spørge dig, Junge. Hvad er det for en træner, der har gjort størst indtryk på Pernille Harder? Ja, det tror jeg altså godt, jeg ved. Lad os prøve at se. Yes. Sådan der. Der var et point. Yes. Så går vi videre til næste spørgsmål. Hvad er Pernille Harders all-time favorite serie? Der skrev jeg også nogle stykker, gjorde jeg ikke? Jo, du har skrevet 3. Selvfølgelig. Det skulle jo ikke være nemt. Nej. Du er færdig allerede, Junge. Ja, altså jeg må kun skrive en, ikke? Jo. Lad os se, hvad du har skrevet. Beverly Hills. Lost. Det var ikke en af de 3. De andre 2 var OC, Orange County og Gossip Girl. I har jo svaret absolut forkert på de her... Altså... Jeg har ikke tænkt ordentligt igennem. Nej, det er helt i orden. Lad os vente den om. Harder, hvad er Junges absolut favorite tv-serie? Jo, den ved jeg godt. Jeg kan ikke stave til det, men... Så bare skriv, hvad hedder det, initialerne til det. Jeg prøver nu. Vi prøver. Hvad har du skrevet? Den er omkring Tjernobyl. Tjernobyl? Tjernobyl. Ja! Ja! Sådan. Vigtigt. Sådan har du. Yes. Godt. Jamen, nu går vi til de sidste 2 spørgsmål. Junge, jeg spurgte Harder, hvem den bedste modstander, hun har mødt på banen, var. Hvad har du skrevet? Sådan, Junge. Det er rigtigt. Yes. Sådan. Godt, der var et point, Pia. Så er det sidste spørgsmål. Vi vender den om. Harder, hvem er den bedste modstander, Junge har spillet overfor? Altså, der kan være nogle stykker jo, men det er den her, hun i hvert fald måske snakket mest om. Ja. Lad os se, hvad du har skrevet. Sikker. Nej. Det er Bachmann. Jeg tænkte også, hun er midtbanen, ja. Bachmann. Ja, Bachmann. Ej, men ved I hvad, Pia? Jeg synes faktisk, det er godt klaret. I får 1, 2, 3, 4, 5 point.
Men tusind tak for jeres tid, og håber, I har det godt og sunde og raske, og at vi ses i real life på et tidspunkt. Selv tak. Vi ses. Ja. Hej. Hej.